Jeg synes, det er en rigtig god idé. Jeg synes, det er vigtigt, at man hjælper hinanden og holder et godt fællesskab. Om jeg har haft tanker om at give blod? Ja, det har jeg. Jeg har aldrig gjort det, men jeg vil rigtig gerne gøre en forskel, så det tror jeg godt, jeg vil finde på. Jeg synes, det er en god gerning, og jeg vil gerne gøre det, når jeg bliver 17. Jeg er desværre 16. Fordi man mister ikke noget på det, men man hjælper andre. Okay. Hvis man nu selv kommer til skader og skal bruge noget blod, så vil man gøre det, der er andre, der donerer til en, så derfor er det også vigtigt at gøre det selv. Ja. Jeg synes, det er en god sagstjeneste. Jeg synes også, at det er ret fedt, fordi det er at vide, at man ligesom kan redde menneskeliv, at bloddonere, det kun tager en time, og så kan det faktisk redde et helt menneske. Jeg synes, det er rigtig godt, og jeg støtter jo også blodorganisationen Giv Blod. Altså nu har jeg jo selv 0 resus negativ, og det er jo dårligt, fordi så kan jeg har ikke antigener og antistoffer. Og derfor så er jeg jo ligesom nødt til at modtage blod fra nogen, der har den samme blodtype, som jeg har. Det er også derfor, jeg selv giver ud. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at blive bloddonor. Jeg synes, det er vigtigt, at vi alle sammen hjælper hinanden som medmennesker. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle gøre det. Jeg synes, det ligesom er, at man hjælper hinanden. Og nu har jeg så fundet ud af, at man kunne gøre det, når man blev 17. Så jeg har faktisk allerede meldt mig. Fordi jeg kan ikke se en grund til at lade være. For mig personligt er det jo vigtigt at give blod. Fordi man ligesom er en del af et fællesskab og et større samfund. Og man ligesom knytter et bånd til nogle mennesker, som man faktisk ikke kender i forvejen. Man bliver jo en lille joke. Altså man bliver jo blodbrødre og blodsøstre med den, man ligesom giver blod til. Det synes jeg er en lille sjov, sideafgift, eller hvad det hedder.